To rutinerede bartendere, det er Nikolaj og det er Kim. I den her dyst skal I holde øje med alt, hvad der foregår på bardisken. Der er 3 runder, og efter hver runde, så stiller jeg spørgsmål. I bosser jer ind, når I mener, I har svaret, og hvis I svarer forkert, så får modstanderne chancen. Er I med på det? Ja. Det er godt. Så lad os spille Happy Hour. Her kommer første runde. Okay, første spørgsmål her. For uden is, hvor mange ingredienser var der i drinken? Lisa? Altså, hvis jeg ikke skal tælle sugerødder med, så bliver det 3. Det er rigtigt. Nej, sugerødder skal ikke med. Jeg kan jo ikke fortælle jer, at det var en champagnebrus, de lavede. Nikolaj og Kim, de går i gang igen. Her kommer runde 2. Spørgsmålet kommer her. Hvor mange gange blev flasken kastet mellem de 2 bartender? Lisa? 2. Kert? Søren? 5. Det er da rigtigt. Det er da rigtigt. Så du, hvad det var, de lavede? Om jeg så det? Ja. Jeg holdt mere øje med, hvor mange ingredienser de puttede i Ja, glasset. det var en pina colada. Det er Ja, nå ja. Det lignede i hvert fald lidt. Ja. Vi gemmer den til dig bagefter. Tak. Ikke? Nu tager vi fat på 3. runde, og hold godt øje med det hele. Bagefter så stiller jeg 3 spørgsmål. Ikke? Værsgo, de herrer. She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. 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 Har et spørgsmål til jer her. Hvor mange ingredienser var der i drinken? Lisa? 5. Kert? Søren? 6. Forkert. Lys? 4. Det er forkert. 3. Det er også forkert. 7. Der var 7. 7. Okay. Og jeg er lime. Lad os tage et spørgsmål mere. Hvad hedder bartenderen, der tog en smagsprøve? Lisa? Det var Nikolaj. Ja, det var så. Det var nemlig Nikolaj. Ja. Sidste spørgsmål kommer her. Hvilken sodavand blev der brugt? Søren? Coca-Cola. Ja, det er nemlig rigtigt. Den sidste drink var i øvrigt en Long Island Iced Tea. Vil I ikke alle sammen give en kæmpe stor hånd til Nikolaj og til Kim? Tak for det. Ja, og lad os så ellers se på, hvordan den